Ja, vi er kommet til, at vi skal have koblet bilen sammen med traileren. Og først og fremmest så skal vi afgøre, om det kan lade sig gøre. Hvis vi kigger herind, så herovre bag sædet, der har jeg registreringsattest på Volvoen, det er bilen. Og så har jeg registreringsattest på Edward, det hedder han, traileren. Traileren må have en teknisk totalvægt på 2700 kg. Den har en egenvægt på 490 kg. Og vi har læsset noget vægt i, så den vejer ca. 900 kg. Her ser vi Volvoen, og hvis vi vender registreringsattesten om på den, så kan vi se, at den er registreret til synsfri sammenkobling, og den må trække afsted med 1500 kg. Og traileren, den vejer 900 kg, faktisk totalvægt, så er det altså okay at trække afsted med den. Og vi vender lige trailerens, og så ser vi, at den også er registreret til synsfri sammenkobling. Og fordi at vores trailer den er en lille smule bredere end bilen, så har vi sat ekstra spejl på, så vi bedre kan se forbi. Nu er vi kommet til, at vi skal have koblet bil og trailer sammen. Og jeg har forberedt os lidt, så jeg har bakket bilen ind under kuglen. Og det første jeg egentlig gør, det er at sætte springvejeren på. Den sidder fast. Yes. Springvejeren, den skal sættes på et sted, som sidder fast på bilen. Så det der med, mange gør med at lægge den henover, det duer ikke. Men vi har sådan en lille øje, vi kan lægge den i her. Så er springvejeren på, så skulle vi nu få brug for at rykke den en lille smule frem eller tilbage, så kan den ikke løbe væk fra bilen. Men det ser ud som om, det passer meget godt her. Håndbremsen er trukket. Vi kører støttehjulet ned. Hiver lidt op i håndtaget her. Og herinde på siden, der kan vi se slideindikatoren. Den viser grøn. Det vil sige, nu har den altså ordentligt fat i kuglen. Hvis vi lige skal prøve det for en sikkerheds skyld, så kører vi næsehjulet op igen. Og så kan vi faktisk se, at den løfter hele bilen. Så det er fint. Så kører vi næsehjulet helt op, og der skal vi lige være lidt påpasselige med, at den ikke kører på selve bremsestangen her. Så jeg holder lige næsehjulet, mens jeg kører det op, så det kører lige op. Så skal vi have tilsluttet elstikket. Og det er sådan en bajonetfatning, så den runde flade her, den skal vende ud mod venstre til at starte med, og så kan man lige dreje den opad. Så den vender sådan der, og så drejer man den ind. Nu kan vi sådan set lægge håndbremsen ned. Og så er det bilens parkeringsbremse, der holder hele vogntoget. Det er jo sådan, at bilens parkeringsbremse den skal kunne holde vogntoget på 12% hældning. Hvor hvis bare traileren stod alene med trukket håndbremse, så skal den kunne holde traileren på 18% hældning. Nu vil jeg jo gerne tjekke, om bremserne på traileren de virker, som de skal. Og til det formål, der trækker jeg håndbremsen helt op. Og så sætter jeg mig ind i bilen. Og prøver at køre frem med håndbremsen trukket. Og det skal være besværligt eller umuligt. De virker, som de skal. Vi skal have kontrolleret, at vandringen i stødstangen ikke er for lang. Hvis den nu går helt sammen med kugleskålen og den faste del af påløbsbremsen, så er vandringen for lang, og så skal bremserne justeres. Det gør vi på den måde, at vi sætter os ind i bilen, starter motoren, kører lidt frem og bremser. Så har jeg trukket håndbremsen i bilen, og så går jeg herud og mærker lige med 2 fingre, at mellemrummet stadig er der, at den ikke er presset helt sammen. Vi skal kontrollere, at anhængertrækket det er fastboldet til de bærende dele på bilen, og hvis man har et aftageligt træk, så skal det være ordentligt forsvarligt fastgjort. På selve træk-trianglen her, der tjekker vi, at vi ikke har nogen deformeringer, at den ser helt ud, og at boltene er ordentligt boltet fast. Sådan noget som rust og revnedannelser i maling og sådan noget, det kan være tegn på, at der er en løs bolt. Det samme med
Opbygningen, den skal være ordentligt boltet fast til chassiset, og det er den i begge sider her. Så skal hjulene, de skal være afskærmet, så vi ikke stinker cyklister til. Og det kan være i form af karosseriet. På den her, der er sådan nogle små skærme på. Dæk og fælge skal være hele ubeskadet. Og det kan vi jo se, de ser fine ud. Så skal der være 1,6 mm mønster i hovedmønstret. Og der har vi sådan en lille slidindikator her, som vi kan mærke, at dækket ikke er slidt ned til. Der må ikke være slør i hjulene. Og det er jo så hjullejer og fjeder og sådan noget, der kan være slør i. Og så er der krav til, at dækkene, de skal kunne bære den samlede belastning af bilens tekniske totalvægt. Og på siden af dækket her, der ser vi, at det her dæk kan bære 900 kg, hvis det er single monteret, og det kan bære 825 kg, hvis det er dual monteret. Og det er det, fordi vi har to på, så det vil sige, at i hver side har vi 1650 kg belastning. Så det må man sige, det er rigeligt. Og den her trailer, den havde jo en egenvægt på 490 kg. Og det er ikke helt nok til, at vi kan sådan mærke, at vi har noget læs på. Så vi har smidt nogle ekstra kilo i. Vi har smidt omkring 400 kg i. Og der skal vi jo tjekke, at lasten den er forsvarlig fastspændt. Så jeg tager lige toppen af præsendingen her. Og så kan vi se hernede. Der står en masse sanddunke, og det ser ud som om de er forsvarligt fastspændt. Jeg har forberedt os lidt. Vi skal have tjekket lygter på traileren, og jeg har været inde og tænde lyset og sætte tænding på. Her foran, der ser vi positionslysstygter. Der er jo lovkrav til, at der skal være positionslys på en trailer, der er bredere end 1,60. Og den her, den er cirka 1,80. Der skal også være hvide reflekser. De er jo så sammenbygget med lygten her. Langs med siden, der skal være gule reflekser, jævnt fordelt. Og er traileren længere end 6 meter, så skal vi også have sidemarkeringslygter, og de kan så være sammenbygget med reflekserne. Omme bagpå, der har vi også nogle lygter, der er sammenbygget. De har forskellige funktioner. Lige nu har vi baglyset tændt, og der skal være baglys i begge sider. De skal kunne ses på en afstand af 300 meter, så skal de være røde. Her har vi en trekantet refleks, og det indikerer, at det er en trailer, sådan så hvis der kommer nogen, der skal overhale os, så ved de, at der kan være lang vej forbi. Der er også lovkrav til, at der skal være stoplys. På biler ved I nok, at der skal være 3 stoplys, men på en trailer er det nok med 2. Og jeg går lige ind og træder på bremsen, så kan I se, om det virker. Så kan jeg lige prøve at slå blinklys til venstre. Og jeg prøver at slå blinklys til højre. Så er der styr på lygterne.